andre. Jeg skal ikke gå ned her, der står ingen adgang. Stop. I don't care. Ej, kan vi ikke vente på de andre? Nej. Jo. Farvel. Er det bare en runder? Det er bare Peter. Han er derovre. Det er ham. Ja. No. Åh, ja. Der er udgang. Ej. Hallo. Siger han ikke hvad? Jess, du var så mega modig. Nu er du ikke fucking med det der. Og Det gamle kirkegård, det her, ja. ja. Nå, det er smart. Wait. Det er her i Göteborg. Ikke smag. Det er sådan der. Det er dem, der har en kammer. Det er kød til der. What? Det er skidt. Ja, I er lige hurtigt nok til at gå ud, Jas. Vi kan ikke se det hele, jo. Vi skal. Ej, hvor dejligt.